Sådan der. Så, Laura. Ej, jeg synes, det begynder at lugte lidt, det der. Er I klar? Ej, det må du sgu da ikke. Er I klar? Det her. Bare så lige lidt. Så er det der at gå i. Nu dør Gunhild. Dør den. Ja. Vent lidt. Lige ned i grillgulvet. Og den smelter. Nej, Gunhild! Det var hurtigt. Jeg nåede ikke engang at få et billede af hende. Nej, hun dør. Død over Gunhild. Bamsen fra helvede. Hun var da ikke særlig sjov. Nej, det var hun ikke. Hun pev ikke engang. Nej. Gunhild. Prøv at se hendes næse. Det er næsten helt synd for hende. Og lige før man får ondt af den. Det var hurtigt Gunhild døde. Ja, det var det. Lige ned i grillkullet. Ja.